Hos Talent Search har vi udviklet en enkelt opskrift på at finde de helt rigtige kandidater. Vi kalder det for 3F. Og nej, det er hverken en app eller en A-kasse. Det er vores metode til at lave det rigtige match. Vi starter med F, at forstå. Før vi kontakter kandidaterne, starter vi med at forstå dig som den ansættende leder. Din organisation, roller, kulturen og udfordringer, og hvilke faglige og personlige kompetencer stillingen kræver. Hvilket sikrer en effektiv proces, hvor forventningerne er afstemt og mulighederne tydelige. Nummer 2. Finde, som også kan suppleres med at friste. De fleste kandidater, vi kontakter, er ikke aktivt jobsøgende. Vi går målrettet efter kandidater, som er inden for skiven, og vi har gennem årene opbygget en solid database via netværk, tidligere forløb og interessante profiler. Vi starter heldigvis ikke fra nul, når vi påbegynder en ny opgave. Vores arbejde er at finde og friste de rette kandidater til dialog, skabe tillid, interesse for stillingen. Er de ikke parat til skift, taler vi med dem om, hvem de ellers skal anbefale til stillingen. Et spørgsmål, som ofte giver de helt rigtige kandidater. Uanset om kandidaterne bliver ansat eller kun når til de indledende samtale, er det vigtigt, at de får en god oplevelse. Den sidste, nummer 3, er at forankre. Når vi taler om at forankre, kunne man fristes til at tænke F-ordet fastholdelse. Hos Talent Search er målet at skabe belongingness, det vil sige en stærk tilhørsforhold til både rollen og organisationen, som kan mærkes helt ind i knoglerne. Det gør vi ved tydeligt at afklare værdier og kultur. En åben dialog om styrker og udfordringer, både inden og efter ansættelsen. Sjovt nok oplever vi, at det ikke kun skaber trivsel og engagement, men også en god forretning. Så husk på de 3 F'er. Forstå, finde og forankre for det helt rette match. Lad os tage en snak om, hvordan vi kan finde den næste nøgleperson til din organisation.